A long time ago, there was a Let's Player. He was a great YouTuber and he was always making videos. Until a month ago, he just stopped making videos. But now he is back. Hej og velkommen til denne Let's Play GTA 5 Online. Ja, det er første gang, jeg har puttet det på, og det er længe siden, at jeg har været der sidst. Men nu kører vi igen, og jeg spiller med Anders. Du må gerne sige hej. Hej, hej. Ja, der kan vi bare... Yes. Jeg mangler lige at se... Det er lige ned. Nu starter den jo. Ja, du har set det der navn, så... Fuck, jeg kan ikke ændre indstillingen herinde. Der er lidt til. Jeg har indstillingen også på normal, guys, fordi... ellers så fucker indstillingen. Så fucker optagelsen op. Så det skal sgu ikke ske, ja. Okay, jeg skal lige... Yeah. Sådan der. Nå, man kan også bruge våben, så det lader jeg ikke mærke til. Nå, nå. You can. Nå, vi vender bare op. Vi spiller de der wall rides. Vi optager faktisk først nu, fordi at Anders, han har endelig fået en ny mikrofon, så... Han ja, så han starter faktisk op igen. Så hvis I gerne vil subscribe, så må I gerne det. Men hold kæft, der er mange i den her session. Jeg skal lige hurtigt ændre den. Er du ikke kommet ind? Jo. Men jeg skal lige ændre min grafikindstilling, så jeg kan optage. Kom så. Nej. Det trykker i luften lige i starten, mand. Hvad fanden er det? Oh my god. Ej, det må jeg ikke skrive. Sådan her. Jeg er virkelig dårlig til det, så... Og man må gerne skyde, så det gør jeg bare. Så snart... Det med, at alle bare begynder at skyde på en. Ja. Jeg skal bare lige indhente det. Ej, jeg tager sgu en stik i bare. Ej, det kan jeg nok ikke. Til at starte med. Men som sagt, guys, vi... Kæft, det lagger med den her optagelse til en længe dildos. Dør vi. Jeg når den. Yes. Drenge, undskyld, hvis det lagger lidt, men det kan jeg sgu ikke gøre for. Nej, jeg er for hurtig. Husk mig, der var den. Så jeg ikke helt klar på det. Hvad det er sådan noget? Altså, jeg er faktisk jeg har ikke kørt den her rent før, så... Okay. Nej. Jeg tror, jeg placerer stik i bremsen, den her til. Jeg fik... Ej, fuck it. Oh my god. Så drejer jeg mig selv. Jeg skal lige vælge den. Så kan jeg slet... nej! Pis! Ja, han er tæt. Hov, det var sgu. Jeg kan ikke komme fri herfra, men altså... Hold kæft, det går dårligt for, men det er også kun fordi, jeg vil have det der sticky bombs, mand. Altså... Det. Så, nu har vi mand. Holy shit, mand. Oh fuck. Okay, jeg har en med sticky bombs. Og nu skubber han mig ned igen. Men jeg er nødt til at respawn igen, jeg kan ikke komme fri herfra. Det var sgu ikke meningen, det der. Hold kæft, mand, jeg er dårlig til den her.
Okay, nu har jeg stillet bombs i hånden. Så det vi gør, er at jeg stopper her. Ja. Nej, jeg falder ned igen. Nej, jeg gør det der. Jeg kan ikke få nok af det her, mand. Oh, shit. Ej. Hold kæft, mand. Hvad er det? Okay, jeg koncentrerer mig ikke. Undskyld, mand. Undskyld, jeg koncentrerer mig. Men ja, I må sgu stadig undskyld for, at jeg ikke har lagt mig op i 100 år. Men ja. Så køb. Ja, nej. Sådan der. Yes. Jeg klarer det her. Jeg klarer det. Jeg er vigtig over til det her bag. Nej. Nej. Jo. Det var en stunt, det der. Ej. Nå, Anders, hvordan kører med dig? Du er optaget, ikke? Nej. det går ikke lige så godt. Jeg sprunger i luften. Det er meget godt. Jeg springer bare alle i luften. Jeg er simpelthen så. Prøv at den her, den var jo ikke spurgt. Ej, så dræber jeg mig selv, mand. Oh my god. Hvorfor har jeg ikke en stikbombs? Så. Ja. Hvad? Det giver mening. Så er jeg nødt til at køre i first person, ellers kan jeg. Så kører vi op her. Oh, Jesus Christ. Nej. Nej. Wait, jeg er nødt til. Men det er sgu fedt, at der er så mange, der gerne vil join det her. Ja. Det er ret fedt. Fuck. Fordi jeg er som på YouTube, så... Nej, jeg har glemt at tage den der. Nej, hvor er det dumt. Jeg har glemt at tage det der point. Hold kæft, det er sjovt at spille med sticky bombs. Så nu må vi bare sørge for, at der vinder den pisse, det gør jeg ikke. Altså. Jeg kan ikke huske, hvor mange laps det er. Jeg prøver bare at springe alle i det. Hold kæft, mand. Jeg hader det her. Wrong way. Ja, right. Yes, så kom vi endelig ud herfra, mand. Jesus Christ. Okay. Det her, det er andet lap. Ja, der er to laps. Nej, for fanden. Jeg fik ham. Exploded. You blew up. Yeah, okay. That's a awesome stress. Yes. Okay. Yeah. So, okay. Oh, er det ikke her, hvor min garage er? Jo, det er sgu her. Nej, for satan. Ej, jeg var tæt på at springe om i luften. Jeg var simpelthen så tæt på at tage ham der. Ej! God. Så den kender jeg godt. Ja. Så vil jeg gerne køre op her. Og så vil jeg gerne køre op her. Oh, ja. Aha, han redde lige min bil, så jeg kommer her. Jesus Christ. Sådan der. Yes. Herover. Tag derop. Og så kører vi uden at... Oh my god.
Ej. Nå, Anders, du siger ikke sådan noget. Nej. Nå, altså, du er kommet i andet lab, ikke? Jo. Ej. For satan, nej! Oh god. Ej, hvor er det dog bare irriterende, mand. Og nu er jeg selvfølgelig på 7, ikke? Nej, jeg skulle... Oh, fuck. Jeg hader det crap, mand. Så, nu skal jeg kraftbedre lade. Hvor er det dig, Anna? Nej, ej, så gør jeg ud over, mand. Og jeg dræber mig selv, mand. Oh my god, mand. Fuck. Kom så, ah. Oj, nu respawner jeg ikke. Selvfølgelig, jeg er så dårlig til det her stikbom, så jeg har lavet det. Så fik man da lige fri bane der, mand. Oj, ej, falder ned igen. Standard. Så nu gider de der stikbom, så kommer ud. Jeg er på 5. plads. Nej, jeg springer ind til den samme person i luften. Åh, oh, det er så sjovt. Ja, nu har jeg den. Nu har jeg den. Jeg har den. Jeg har den. Nej, jeg har den ikke! Ej! Oh my god. Så er der lige. Åh. Fuck. Ellers. Ja, det bliver sgu ikke til noget. Fuck sake. Okay, oha. Oha. Oh my god. Yes. Det gør jeg sikkert. Det gør... Oh god, det var tæt på det der. Nej. Jo. Yes, jeg klarer det. Oh lolo, det... Ej. Oh, så stille. Jeg er på 5. plads, det er altså ikke særlig godt. Overhovedet ikke godt. Oh my god. Oh. Whoopty. Så. Nu er vi her, hvor ingen kan finde ud af at køre. Men det kan jeg, fordi jeg er god. Så. Okay, så. Vent bilen. Ej. Standard. Åh, oh, nej! Ej, hvor irriterende! Jeg er på 3. plads nu, hvad siger du så? Nej. Wow. Så bliver du bange på døren, hvis der er du. Ja. Ja, jeg kommer nu. Okay, jeg skal lige gå, okay? Vi optager. Okay, vi ses senere. Okay. Og guys, det var lige Andersens kæreste. Nej, det var det ikke. Det var hans storesøster, tror jeg. Så. Hey, jeg vinder nu. Jeg vinder. Tredje plads. Det er simpelthen så godt gået, mand. Anderson. Kan du følge mig? Hvis vi ser lige på Anderson. Undskyld. Yes. Ja, han står der. Det er fint. Altså, det ser rigtig godt ud. Det må jeg sige. En, der er AFK. Selvfølgelig har man optaget med. Standard. Nå. Men så lige en ting mere. Nu hvor han er væk, så er lige noget. Så er jeg tilbage. Nu er han satan, så kan jeg ikke spørge om det. Ej. hvad hedder det? Guys, nu vil jeg lige spørge jer. Synes... Eller... Ja,
okay. Lige det, den anden ting først, ikke? Fordi den, der egentlig er anden ting, er faktisk første ting. Så derfor er jeg nødt til at tage den anden ting som den første ting. For den anden ting var jo ikke den første ting. Okay, så hvis I synes, at jeg skulle optage mere GTA 5, så giv et like. Fordi hvis der ikke kommer likes, så bliver det heller ikke det her. Ja, det er måske lidt skuffende, men I er nødt til at like. Ellers så bliver det ikke noget. Så ja, bare like, ikke? Og så hvis... det er så det andet spørgsmål nu. Eller det, der egentlig var det første, men nu er det andet. Synes I, at jeg måske skulle vise jer det udstyr, jeg bruger for at optage med? For det kan jeg sagtens godt, men... hvis I gerne vil se det, så skriv det også lige i kommentarerne, fordi hvis I bare liker, så ved jeg, at det er bare GTA, så ved jeg ikke, om det er til min udstyr, ikke? Så ja, det er bare det, I gør. Og hvorfor disliker alle? Ej. Så, disliker også, ja, det er simpelthen klart. Det er, ikke? Nå, hvad tager vi så her? Nå, de siger jeg sådan der, og så kommer man, får man en besked her. Nej. Nå, men drenge, eller guys, eller piger, eller her, guys. Så vil jeg sige, det var det for denne gang. Adios, amigos. Amigos. Og husk at like. Husk at like, yes. Og skriv kommentar. Hey, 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 hey!